Jeg hedder Sandra, og jeg er spillestedsleder på Walthers Musikcafé i Skanderborg. Her der er vi sat i verden for at være rogekasse for både musikbranchen, men selvfølgelig også Smukfest, som er vores storebror. Og rogekassen består selvfølgelig af alt det, der har med musik at gøre overhovedet. Jeg ønsker at elske for evigt. Jeg ønsker ikke at dø for sent. Så livet er kort. Satellit, kigger ned på den, jeg bare flyver højere op endnu, mens vi fejler, hvad vi har. Drinker liv, der ikke er levet endnu, smiler over alt, vi har levet på tur.